Goddag alle sammen, Brise her. Velkommen til en ny video her på YouTube-kanalen. I dag der er det kampdag, for i dag der skal jeg spille endnu en kamp i den danske futsal liga. Mit hold skal møde det hold, der blev nummer 2 i det hele sidste år, så det er en svær kamp, formoder jeg. De er nok favoritter, men ved I hvad, vi har altså også et godt hold, og vi kan gå ind og drille alle hold, så jeg tror på det. Jeg tror på, at vi nok skal få en sejr senere, men let, det bliver det ikke. Men ved I, hvad der er rigtig irriterende i dag? Og kun i dag. For lige i dag, eller lige nu, der har jeg ikke mere voks. Derfor så har jeg en kasket på igen. Det er altså lang tid siden, jeg har haft en kasket på, rigtig. Men ja, jeg har ikke noget voks, og vi skal spille kamp her om nogle timer, så jeg må hellere lige hen i et shoppingcenter inden kampen og lige købe noget voks, så ja, jeg kan ikke spille med det her. Prøv at se, hvis jeg bare skal gøre sådan noget. Så hopper de, og når jeg først begynder at løbe i kampen, så hopper det også. Så der skal lige lidt voks i. Ikke fordi man skal se godt ud, men bare for at håret det sidder, så det ikke hopper. Giver det mening? I kan lige se her. Den er tom. Jeg kan måske godt lige skrave en lille smule sammen, men det er altså ikke nok. Det er måske nok til lige nu, men til kampen, der er det ikke nok. Der skal lidt mere i, så håret det ikke hopper, så jeg kan spille godt. Så er der købt voks. Ja, så blev der købt noget voks. Jeg ved ikke helt, hvad det her det er for noget. Jeg fandt den bare lige hurtigt. Jeg tænkte, nu skulle jeg lige prøve noget nyt. Hvis det bare kan få over til at sidde eller til at holde, så er det godt nok. Så må jeg købe en ny i morgen. Jeg havde ikke lige så meget tid, for nu skal jeg ind og lave noget mad inden kamp. Så er vi tilbage oppe i lejligheden. Nu skal der til at laves noget mad. Som I også kan se udenfor, så er det sådan ved at være halv mørkt allerede. Videoen her er filmet lørdag, da vi spiller kamp lørdag. Vi skal faktisk spille 6:15 om aftenen. Det er meget, meget sjældent, at jeg spiller en kamp så sent på en lørdag. Det plejer altid at være formiddag kl. 12, måske senest kl. 2, ikke? Men ja, i dag der spiller vi åbenbart om aftenen, så der skal lige lidt aftensmad ind her. Der bliver lavet nogle tortilla-ting. Jeg ved ikke, om det er det bedste mad at spille på, men jeg har gjort det før, der gik det egentlig fint nok. Så i og med, at det gik fint sidst, så tænker jeg, okay, det kan vi godt gøre igen. Så nu laver vi lige lidt mad i en kamp. Det bliver sådan lidt tortilla. Pizza, hjemmelavet pizza-agtigt noget ned på her. Lidt tomatsovs på bunden. På med lidt revet. Hvis jeg kan få det ud. Og så til sidst selvfølgelig lidt skinke, så det bliver sådan en slags pizza. Det er ikke hver dag, jeg spiser det her, så en anden dag, der kan jeg godt vise jer, hvad jeg sådan normalt spiser på en dag. Lige nu skulle jeg bare noget hurtigt inden kamp, så jeg kunne få noget energi, så på med skinken, og så er det klar. Så er det klar. Så er det bare ind i ovnen, og så skal jeg have noget mad. Sådan der. Så er vi klar. Lige ude og sætte hår. Vokset hår. Anden forbindelse her. Skal jeg selv tage den i dag, eller skal jeg give den videre? Det er et godt spørgsmål. Jeg tror bare, jeg giver den videre. Så er der ikke så meget ansvar til mig. Altid nummer. Så er jeg tilbage i lejligheden efter vores kamp, og nu tænker I sikkert, jamen Brise, skulle vi ikke se dig spille futsal? Jo, I skal nok også få lov til at se lidt fra kamp, men jeg kan sige så meget, at den her uge for mit vedkommende har ikke været specielt fed for mig. I kan nok også høre, at jeg er stadig en lille smule snottet, og jeg har været en lille smule, eller faktisk jeg har været syg det meste af ugen. Og det vil jeg sige, det kunne altså godt mærkes i den her kamp, for jeg havde faktisk ingen luft. Jeg løb egentlig bare nærmest rundt derinde, og jeg kunne næsten ikke trække vejret. Det er meget sjovt, fordi for en uge siden, der spillede jeg med landshold, og der var der fyldt med energi. Men ja, den her uge, også til træningerne, jeg har simpelthen bare været drænet for kræfter. Det har simpelthen bare været en mindre god uge for mig. Så det jeg egentlig prøver at sige, det er, at jeg spiller faktisk ikke hele kampen. På det hold, jeg er på, der fungerer jeg også lidt som spillende assistenttræner. Så på et tidspunkt i anden halvleg, der vælger jeg simpelthen at pille mig selv ud, fordi nu kan jeg mærke, at jeg kan simpelthen ikke mere. Min krop, den siger simpelthen stop. Jeg kan simpelthen ikke løbe frem og tilbage. Så der piller jeg simpelthen mig selv ud. Så det er ikke meget, I kommer til at se for den kamp. Jeg kan sige, at kampen den ender 1-1. Det eneste gode, jeg rent faktisk kan tage med fra kampen af, det er, at jeg scorer vores mål. Så vi kom faktisk foran 1-0. Så det mål fik jeg selvfølgelig filmet, og det skal I selvfølgelig have lov at se.
Jeg scorer et meget flot mål, synes jeg selv. Jeg ser lige, at målmanden han bevæger sig lidt over i den ene side, og så triller jeg nærmest ind med tåen, men jeg har simpelthen fanget målmanden på det forkerte ben. For resten af kampen, der stod han faktisk en rigtig god kamp. Heldigvis fik jeg scoret målet, men jeg må bare erkende og sige, at den her sæson indtil videre i futsal, det har ikke lige været min sæson. Jamen så kan man jo sige, jamen Brise, du laver jo en assist mod Sverige med landsholdet, som ligesom afgør kampen. Så bragte jeg også tilbage i kampen mod Grønland efter at have bagud 2-0 ved at score til 2-1. Og så scorede jeg også mod Brøndby IF i den første rigtige kamp, jeg spillede i sæsonen. Og ja, så lavede jeg den afgørende assist, inden vi tog med landsholdet til Norge. Og ja, så i den her kamp, der scorer jeg det mål, der giver os et point. Så kan man jo sidde og tænke, jamen er det så ikke gået? Okay, du får lavet nogle mål, du får lavet en masse mål, og du får lavet en masse assist. Jo, det er egentlig også godt, og jeg er også glad nok og tilfreds med de mål og de assist, jeg har lavet. Men som I nok også ved, så fik jeg jo mit første røde kort nogensinde i den første futsalkamp, som I jo har set. Og det betød jo så, at jeg var ude i faktisk to kampe. Altså ikke i den første kamp selvfølgelig, men i og med, at der var spillet så kort tid af kampen, så tæller jeg ikke rigtig den kamp med som en kamp, jeg rigtig har spillet, fordi jeg nåede ikke rigtig at lave noget i kampen, inden jeg fik det røde kort. Og ja, så var jeg med landsholdet, hvor jeg heller ikke rigtig kunne få det til at fungere sådan offensivt. Defensivt, der stod jeg helt fint, men offensivt fungerede det ikke ligesom det plejer, lad mig sige det sådan. Og jeg ved ikke, hvad det skyldes. Det kan skyldes rigtig mange ting. Jeg vil faktisk sige, efter jeg begyndte at lave rigtig meget på YouTube, altså hver evig eneste dag. Så ikke at jeg er faldet i niveau de andre steder, men det betyder også, at jeg ikke kan træne så meget, som jeg gjorde førhen. Førhen der træner jeg hver evig eneste dag på de forskellige ting. Nu laver jeg YouTube og får ikke trænet lige så meget, så det kan selvfølgelig også godt spille en lille smule ind. Men selvom det måske ikke lige har fungeret helt vildt spillemæssigt i nogle kampe, så formår jeg stadig at lave målene og formår stadig at lave assistene. Så det kører egentlig godt på det punkt, men ja, der er stadig plads til nogle forbedringer. Og ja, så i kampen her, hvor jeg har lagt syg hele ugen og må skifte mig selv ud. Lige efter vi kom hjem fra Norge, der har jeg nærmest haft sådan en mærkelig følelse i kroppen. Jeg har bare været sådan sløj. Jeg har ikke rigtig haft noget energi, og så hjælper det selvfølgelig heller ikke rigtig noget, at jeg render rundt og spiller fodbold ude i sneen. Så muligvis gør, at jeg ikke er blevet mere syg, men det hjælper nok ikke på mit helbred, at jeg spiller rundt ude i sneen. Og så i fredags, dagen før kampen, der har jeg altså tre ting, jeg skulle nå på dagen. Jeg skulle filme Emiliano. Ude i frysende koldt vejr, hvor jeg også stod og frøs lidt, det hjælper heller ikke på det. Ikke fordi jeg var så meget i gang der, men jeg skulle alligevel lave en lille smule. Bagefter så var jeg ude at spille med et ungt fodboldhold, og så skulle jeg til futsaltræning om aftenen. Det er altså tre ting på en dag, hvilket selvfølgelig også gør, at jeg bliver brugt i kroppen, og måske ikke har så meget energi. Og samtidig med, at jeg er småsyg eller har været syg, så hjælper det heller ikke så meget på det. Så jeg tror, det er også det, der er med til, at jeg ikke havde så meget energi i kampen. Men forhåbentlig. Så i næste uge, så bliver det meget bedre, og sygdommen har lagt sig, og jeg forhåbentlig kan spille en lille smule bedre og komme i god form igen. Det satser jeg i hvert fald på. Selvom jeg får lavet målet, så er jeg stadig ikke helt tilfreds. Husk, man skal aldrig være helt tilfreds med sig selv. Man skal altid tænke på, at der altid er ting, man kan forbedre. Er du helt tilfreds, så gider du ikke arbejde for det. Men er du aldrig tilfreds, så bliver du også ved med at arbejde for det. Og det er rimelig vigtigt. Jeg vil sige, at grunden til, at jeg stadig kan formå at lave mål og assist, det er simpelthen fordi mit bundniveau, det er altså rimelig højt. Så det vil sige, selvom jeg har en dårlig kamp, så formår jeg stadig at skabe noget i kampen. Og grunden til, at jeg har så højt et bundniveau, det er simpelthen fordi, at jeg bare har trænet hver evig eneste dag. Så det kan I måske bruge til noget. Jo mere I træner, jo større og jo bedre bliver jeres bundniveau. Fordi man har kampe, hvor det ikke helt fungerer, men kan du stadig være afgørende, score et mål, lave en assist, jamen så har du stadigvæk gjort noget i kampen. Så har du stadig bidraget med noget. Så kom ud og træn med jer. Det kommer altså kun til at gavne i den sidste ende. Men drenge og piger, det var dagens video. Beklager, jeg ikke kunne vise jer så meget mere fra kampen. Jeg er glad for målet selvfølgelig. Og jeg kan fortælle jer, i morgen er en helt speciel dag. Eller den video, der kommer i morgen, det er en helt speciel video. Fordi jeg har gjort noget i rigtig lang tid, som endelig ikke er slut. Men jeg har nået et mål i hvert fald. Så glæder jeg til videoen i morgen, for det skulle gerne blive rigtig, rigtig fedt. Ikke at videoen som sådan er sådan helt vildt fed, at der kommer alle mulige trickshots, men jeg har noget spændende at fortælle, som det synes jeg i hvert fald selv, så jeg håber selvfølgelig, I vil se videoen i morgen.
Husk selvfølgelig at abonnere på kanalen her, hvis du er ny. Tilføj mig på Snapchat, Instagram. Det hele står hernede og nede i beskrivelsen. Og så håber jeg, at sygdommen den har lagt sig til næste uge, så jeg kan bump nogle flere kasser ind og få mit spil en lille smule bedre. Sygdom, det gavner ingenting. Så lad nu være med at spille fodbold ud i sne. Nu har jeg gjort det, og jeg ser, hvordan det går. Man bliver altså bare en lille smule mere syg af det. Så er der sne på banen, så lad være med at spille. Er det koldt, tag nu mere tøj på, så kan I sagtens spille. Men er der sne over hele banen, så pas lidt på. Okay? Vi ses bare i min næste video. Tak fordi I så med. I må selvfølgelig gerne give videoen en like. Vi ses.